Hello, welcome to my channel. So this is my nephew. I'm Nuka Liebert, and my nephew Mickey and Elliot. So we are planning to set the tent up like before. You will come now. Come here. This is little set. Og vi mangler de andre stave. Hvem løber op efter dem? Det er bare. Hvor skal jeg stille det her hen? Bare stil det der, ikke? Det er over. We'll be back later when we have set the tent up. Bye. Skal det gå lige præcis? Nej, der er 3 minutter. So, are we back and the children are eating the food, yum yum. And me and Nibulu, we get outdoor food. I get with Mexican and Nibulu get with Thai. Is this Mexican? Yeah, Mexican rice, I think. I think we can eat now. It's good now? Remember the camera stand here, so you should be careful you don't go into it. Pas på ikke gå ind i kameraet, ikke? Kan du stå op, Ivo? Så sidder jeg nede på den her. Yes. Tastes good? Ja. Ja. Der er langt nede. Ligner et erhverv, der sætter på stolen. I'm a draw. Du er højere end mig, fordi jeg sidder på en højere stol end dig. Ja. Så er højere bodyhold. Jeg troede ikke lige det ville blive så stærkt, som det er blevet. Men det er stærkt. Ja. Der er en halv pose. Jeg kan bare hælde vand i farven. Det er ikke så stærkt. Hvordan skal jeg Det er varmt. Selv når vi har det med i, er det stærkt. Så ved du, så er det rigtig stærkt. Here thing is strong because you get 2 inside here. 2 chilies inside the food. Tastes good. Normal Mexican food is very strong. Even candy, Yeah, candy so lollipops, Yeah, so strong. strong. Like, Den er også lidt stærk. Lidt strong. så nærmest alt slik, de har, bare stærkt. Er din også lidt stærk, Julie? Nej, det er det der trailer. I Thailand, ikke? Og så laver de også rigtig god mad. Japansk mad, det er nok noget af det bedste. Thai, der bruger vi også meget krydderier. Stærkt krydderier normalt. De bruger sådan med 10 krydderier bare. Elliot, nede ved den der restaurant, som der var tæt på Pildammsvej, hvor vi boede ved den der kylling, som der var ude foran. Den er jo blevet om til en ny restaurant. Vi troede nok, den aldrig åbnede igen, fordi det stod der i hvert fald. Jamen, den er lukket igen. Men vi havde bestilt noget derovre, når den var åbnet igen. Så fik vi bare
mere, end vi bestilte. Nej, det går når, de gav os en anden person, Nej. så vi fik dobbelt så meget med. Or you get a double up with food Ja, and another person's food. Like there was these big boxes of rice, like 4 of them. Oh yeah. And How many did you order? Hvor mange bestilte I ellers? Vi bestilte en pose. Only one, and you get 4. Men vi bestilte en pose med ting i. Hvor der er sådan 6-5 pakker i. vi troede bare, Med det var sådan noget fordi, her. Med at forskellige mad og japansk vi mad. troede bare, det var Men fordi, så at det fik var vi sort 2. fedt. Og så fik vi sådan 11 pakker. Og det var sådan nogle store, der er meget i. Oh yeah, der var til flere af. De er så dybe. Ja, Så dybe. when you like to come again? Then we like to come there again to get more. Ja, men jeg tror nok, det var en fejl, at det gav os mere. Men Another person's food. det var meget billigere end normalt, så når vi betalte så meget, som det koster for en, så fik vi 2. Tænk, hvis det sker igen. Vi var heldige. Hver gang om sommeren, vi er udenfor for en solvand, så tager jeg lige det her over. Tager den her til, Så der er en trøje her, der må der ikke være. Ja, Den hvorfor nu? noget for at sige. Det må der ikke være på jorden. Det er for rent. Man skal heller ikke smide noget i dag. Nej. Det skal skraldespand. Så det kan komme over. Havet, det var. Det er nok det værste sted i naturen, hvor der er skrald. Ja, og Kolding, der har vores brødre, de er helt døde næsten. Hvad? De er næsten helt døde, og der er næsten ingen fisk i vores jord. Det er søer og sådan noget. Nu er det Aldrig fisk. Herude i fjorden, der er næsten ingen fisk. Andre dage var der fri med fisk. Det er også rigtig sjældent, at vi er nede ved åen, og så fanger fisk. Så vi fanger måske sådan nogle små fisk. De er lige så tykke. Der er nogle hundestejler. Hvad? Hundestejler hedder de små fisk der. Vi havde hundestejler sådan med 3 bikker, ikke? 3 bikker. Jamen, de er så rigtig små. Vi havde hundestejler. Vi kan kun lide... Men der er ikke særlig meget, hvis man skulle spise sådan noget. Og det kan være ret spændende. Vil du gerne? Er det mexicansk? Jeg vil gerne. Er det stærkt? Jeg vil Jeg gerne. troede, det var stærkt på noget. Altså, jeg vil gerne smage. Det må du gerne. Siden vi er udenfor, så det lyder bare blevet koldt. Det er sådan et. Spiser bare, hvis du er det, ikke? Ja, det vil jeg godt. Du skal bare spise det, ikke? Så har jeg protein. Vil du have? Det er lækkert, vel? Det er lækkert. Ja, det smager rødt, ikke også? Ja, det kan jeg. Er du også med? Ja, min mor har jo også Burger King. Åh ja, Burger King. det er sådan. Ja. Og jeg falder snart Er du færdig? Jeg ved ikke, om jeg kan spise det. Nej, nej. Det tror jeg ikke. Du kan spise den, så kommer den. Eller, jeg sætter mig over i teltet. Skal vi spille videre bagefter? Og du fik låst det, går I Yes. lugte door. Den filmer vi stadig. Ja, Jeg har helt glemt at tale engelsk. you forgot to talk English. So, No. Just got some fruit and so
So our stomach is filled up with food now. There's a lot of food down here already. Whose turn was it? The playing I think it was. Ivalu or something, but it wasn't it. I think it was Mickey. Yeah. Oh, they tend to go down a little. The top go down a little. It's okay. I fix it later. That's nice here. Real nice. Men det er bare også, hvis det der ud, så det står det der. Ja, en lille familie alligevel. Skal vi tænde? Skal vi tænde det op? Ja, det er der sådan noget. Ej, jeg har siddet den inde igen. Jeg tænder det op, men Er det en af de der smarte lighter, man bare lige åbner, og så bliver det? ej, man skal lige trykke på sten. Det er simpelt. Men man skal også passe på. Så det er gasolin, altså ikke benzin. Der kommer en stor flamme ud. Ja, det kan. Is it good, Mickey? Yeah. It's the best food in the world. I will lay rest a little. I will also lay down a little to rest. This Den her lille pille, den er tyk, den her. Den må du godt lægge med, hvis du hører mere. føles som om det er sådan. Jeg kan se jer på skærmen. Du er stoffer med. Den er god og mindre. What do you say? Jeg kan se jer på skærmen. Hvad siger du? No, yeah, on the screen. Yeah, you can see us on the We're screen. filming! We are filming. We are making a video. Vi er i gang med at filme, hvis du vil være med. Watch is about to fall off. Hvad? Our watch was about to fall off. Hvor lang tid har film egentlig været i gang? What? Filming? How long time? Hvor lang tid har filmen været i gang? Maybe 10 minutes now. Måske 10 minutter. Der står et, og så, Så er det 11 minutter. så står der også 45. 11 minutter og 45. 11 minutes 45 seconds. Ja, man skal lige vende sig til det. Jeg er altså også helt lidt sådan her. Very good. Så hvis I snorker, så er det så Ja. Hvis det er så højt, så vækker du bare sige, at jeg skal vende mig på siden, ikke? Hvis jeg snakker højt, så skal du vække mig og sige, at jeg skal vende mig på siden. Nej! Så skal du vække du bare og sige, vent om på siden, eller noget. Skal du bare sige, jeg hva'? synes ikke, det er bare det. Det er rigtig højt, at snakke. Rigtig. Ja, jeg er helt fejl. Jeg kan høre det, så tigger det over det. Er der en pind nede i jorden? Jeg fik det tændt. Hvad siger du? Der er en lille pind nede i jorden. Jeg ordner lige til, ikke? Jeg fik det tændt. Åh! Sådan. Det spiller. Du spiser bare alt det, du vil, ikke? You're gonna eat all that you want. Indtil jeg ikke kan mere. Yeah. All that you want. Men Mickey gør det, men han skal hjem. Er det ikke bare lige, når
varme. Jo, når han ikke giver varme, så skal han hjem, ikke? Så er der nogen, der skal følge ham hjem. Det er ikke lige godt, der ligger pinde rundt omkring. Ej, det kan punktere. Ja, det De skal helst udenfor, ikke? Hvis du er outside the fence, Men når jeg vil hjem, skal jeg så hjem? yeah, when you wanna go home, then you say, når du vil hjem, siger du bare til, ikke? Men jeg vil hjem i morgen. Ej, du skal hjem til mor og sove, ikke? Mika, du er ikke gammel nok. Men det kan... Jo, jeg er. Men jeg tør godt. Måske næste år. Ja, Ja, men jeg tør godt. det tror jeg gerne. Det er bare Jeg tror i hvert fald godt. Næste år kan next year you can sleep in the tent. Onkel Luca, har du nogensinde hoppet for en 3 meter væk? Ja. Og 5. Elliot har prøvet at hoppe fra en 3 meter ved med maveplasker. Au, au, au. Man kan bare lige trække vejret sådan 2 sekunder. That hurts. And you'll be totally wet on your stomach. Yeah, I jumped from a 3 3 meter meter. Damn on Ved du hvad, Elliot har prøvet Ja. at 3 meter on my tummy. op med maveplasker. Yeah, right or rib or ram. and then Then I jumped and then I landed on my tummy. au, au, au. But it was on purpose, but I don't know why I did it. I think I had tried from the 5 meters with them and land on the backside. All my airs come out of my lungs. Jeg kan ikke And I spise feel I'm mere. drowning. And Jeg I kan try ikke to spise breathe. mere. Okay. That hurts, and my back was totally wet. This is when you land on your stomach underwater from a 3 meter ram. Yeah, and if it's back, when it's backside from the 5 meters, and you can't breathe, you can't Yeah. get the air. It hurts so Your much. lungs just fly around. It feels like you pump around your body. Altså, det var faktisk ikke meningen, at han skulle lave maveplasker. Vel, Elliot? Det var det ikke. And can you jump on the head from the 3 meters here? Yeah. Oh, that's nice. But it hurts a little on the tummy. It hurts a little bit. Yeah, but I hate Eva, when you vil jump du from a ram that's med high, Ludo? 2 meters away, Eva, and you land like this on your feet. Yeah, It's that just hurts. like You should turn it downwards. Your toes should turn sleep. down. Sleep. You should turn the feet downwards. Yeah. Then You it should don't like hurt. you should instead of the feet being like this, you should go Ow. like this. Yeah. No, if you land like this, it hurts. Yeah. Clask. I tried that one time on the 2 meter ram, and when I went up on the ground and From the pool, yeah, it hurt. I just and then Eva, Lu kommer og spiller Ludo. så trykker jeg om, Ow. and then my foot on the side Kan vi godt, and on the bottom just red, kan vi godt spille Ludo and nu? on the side it was like Kan vi godt spille Ludo nu? the ground is like with small stumps up. Altså, kan vi... Kan, Små bitte skubber altså, sidder der op på den der svømme. Så dig, Eva. det er din tur. Hvis det hvor er terningen? Sådan en terning henne. Den er her. Nå, okay. Var der ikke 2 terninger i den? Jo, den ligger vi der. Okay. Det var godt. Den har vi bare med. I take the trash bag in Og here. der er globus. Ja, og one minute. One minute. Two. How much you want? På en af de der store tændinger, hvor der er globus og stjerne, der er der ikke nogen femmer. Og det er mørkt. Er det min tur? Ja, your turn. Nej, du skal jo være med. Jeg har lige stået 2. I have 2.
maybe we should turn the video off. Can you stop video? Can you turn the video off? And take my phone inside. Den slut. Så spiller vi. So are we playing? We're playing Ludo. Is your family down there? Hello. Hallo. 4. You will hit 4. And we play with 5 and 6. Then you can take 1 out, and then you turn again. 4. Er det min 1, tur? 2, I 3. wanna take some Så billeder. er dig, ja. Hvad siger du? You want to? Always subscribe and like. 6. Yeah, you should subscribe and like our video. 2. Then it's Elliot's turn. Be careful you don't press on the table. Du må ikke presse på bordet, ikke? Fordi så vipper den og går i stykker. Du må ikke sætte hånden ned og trykke, vel? Det var godt. Jeg rører bare. Ja, bare man ikke trykker. Det var godt, så kommer han endelig ud. Now he get out to the... And then he's turn again. 2. 1, 2. Then it's Evil's turn. Let's see what she hit. Maybe she got the luck with her. 3. 3. You still the first one. Then it's my turn. And you can watch in the meantime. 3. 1, 2, 3. And then Mickey's turn. No. I Don't think shoot- I should hit Don't shoot me home. the uncle home. Så står der. Ja, nej, slå den om. Du må godt slå den om. Det var en uheld. Det så jeg nemlig godt, det var uheld. Jeg vil gerne have det her med 6. Ja, eller 5'er. 5 eller 6. 5 og 6. 5 plus 6. Ej, 3. 3. 3. Sådan. Så skal du rykke 3, ikke? Move. Then you move 3. 1, 2, 3. Then it's Elias' turn. 6. Oh, he's lucky. Damn, he's lucky. 6. Yeah. And then it's his turn again. But he hit 4. 4. Så tager vi den anden, altså. Vi take den in the meantime. And Evil's turn. Ja, her there is no star here on this play. 5. Der er ingen stjerner, så man kan ikke hoppe. Jeg skulle være cola. 1, 2, 3. 4. Slog du 4? Ja. She hit 4. Den me. Ej, den rullede jo ikke. Jeg prøver lige om igen. Så er det 3. 1, 2, 3. He was right behind me. Jeg vil gerne have det her en 6. You gotta run. Five or 6. Ej, 3 igen. 3. Then it's your turn, Julia. And see the lake out there, or the creek. 1. Du røg hjem, Elia. Ej, hvor er det? Mickey take him on. So it's Evil's I turn. can also speak British. British, yeah? Yeah, I don't know why I do that sometimes. When I speak English. Number 1. You bloody boss, go fuck off. Det er rigtig snob-engelsk. Snob-engelsk. You bloody boss, go fuck off. No, something like that. 6 or 5. 6 or 5. Yeah! 5. Then you must turn 1 out. Så må du trykke ind. Tag den ud der. Du må tage en ud derud. Ellers så må han gerne rykke dem. Du må rykke 5. Jeg vil hellere tage en ud, så har man den ud. Og det er din tur bagefter igen. It's your turn again. Men du skal passe på, om du ikke er bag. Og if I hit a 1, Men then I heldigvis get you kommer jeg home. fra. Yeah, he said he luckiness he moved forward. Du
var godt nok store huller i ørerne. Yeah, I got big holes in my ear. It had been very much big. I got 2 holes in the ear. Jeg kan huske dengang, du havde sådan nogle Oh, store then it's cirkler your i ørerne. yeah. I got strips i. Så dig igen, ikke? Så ligger du bare ved siden af. Øring. Ja, det kan jeg godt se, det er sig. Eller jeg gør det nu i earring. Nej, det er ham igen. Ja, fordi jeg slog før. It's his turn again. Well, children, I think I smoke. I see. I go out and smoke if the smoke hit you. 5. Hvis røg det ram igen. Hej, hvor vildt. Så må du rykke 5 eller tage en ud. Jeg tager en ud. Hvis der kommer røg på, så går jeg lige, så sætter jeg mig på stolen og ryger, ikke? Ja, bare ryggen har været det sidste. Ja, jeg tror jeg. Nu har jeg alle Men jeg ude. tror bare, det kommer. Og hvem Jeg tur er kigger- det? Nå ja, det er min tur igen. Ja, blære røv. Ved du, Jeg vil gerne have Elias. jeg tror sådan her, Elia. Nu kommer der ikke røg Og på det dig. tælte ikke. Ja, det ryger opad. I'm feeling. I got my arm. I hold so they can't see you. 2. 2, ja. Den er Elias turn. Bare send det over eller i hjørnet. Sæt den over in the corner. They don't get smoke on them. Så bare lige ret den op, så de kan se os. Nu ser du et bord. Ja. Fylder den også? Jeg ryster. Ja. Du er sick. 1. Og jeg slog 5 3 gange i streg. Ja, det er vildt. Og så må jeg tage ud og på igen. Og så Ja, det må jeg må tage du. det ud og på igen. Ja, Og så må 3 jeg tage ud gange. og på igen. Der var mange, der stod Og så... der. Og så... Og prøv at se, hvor godt vand ser ud. Look at how nice the water is. Look, when the wind come. So great. One. You will hit one. It's dark, green, and it shines really nice. Yeah. They're beautiful. Se selv. 6. I guess 6. Fuck. 6 again? I'm just as lucky as you, Mickey. Punchy bunch. Maybe I'm lucky as you. 4. You. Så må jeg rykke 4. Almost 5. Ej, jeg er ikke så fejl. Jeg kan lige slå en ind. 1, 2, 3, 4, 5. Nej, det var 4. Ja. 1, 2, 3, 4. Jeg kunne have stået ham hjem. Det vil jeg ikke. Det er fejl. 1, 2, 3, 4, så kan du foran. Ja, så kunne han slås hjem. Det er også fejl. Nej, han kunne ikke have slået hjem, hvis... Jo, hvis jeg rammer jo 4, så hvis jeg slog om der, så røg han hjem. Men hvis han har 2 der på, så ryger jeg hjem. Men det jeg mener er, vi spiller normalt sådan. Hvis der nu er en, som der har en... Ja, hvis der er en, der rammer den, hvad så? Ja, hvis der er en, der for eksempel slår 4, og der er 3 her, så går man over uden at slå nogen hjem. Nå, nej. Det er jo det, der er sjovt, når man vil slå en anden hjem. Hvis frontmændene kunne hit et shot home, then you should all over again, start all over again. What did you hit? 4 again? Then is simple. Happy birthday to you. It's good number, this one. Music number. 4 Think by it's 5. good number. Two. Vi ses, Margrethe. Ej, hvor du rundt. Så skal stå 5 eller 6. 1. Nå, du griner. Nu ryger du hjem. Nej! Du kan bare lade med at grine. Sådan går det, når man griner af andre.
5 eller 6 holder vi lige. Jeg skal lave bedstemor, når hun vasker sig under armene. Hvad siger du? Bedstemor, når hun vasker sig under armene. Tju. Men det her. Sådan, ja. Så er det Elliot. Men de skulle også. Nej, de er lige bag hinanden. Vi skal altså også lige huske spise fjender. Vi skal altså også lige huske spise fjender. Ja. Men har du fået fransk diamantbetaling? Er det ikke det, så har det været dyrt. Så har det været mange I tusind. got the girls. Den fik man der tanden. Du er bare rig. Er det et eller andet, man bare lige kan... Rig med lus. Mange lus. Er det noget, man bare lige kan putte på, eller er det sådan noget, der er sat i? Jeg får penge igen. I get money tomorrow Du again. får penge igen i morgen. Ja, I get money again tomorrow. Ja. Then we could buy some candy. Så kan du komme ned i morgen og hente det lige, hvis du vil det godt. Ja. Så kan I købe noget slik for eksempel. Yeah. Er mine? Nej, så er det Evil. Den er Evil's turn. So we turn the screen off a little? Yeah. Can you take it for me, Evil? Then we turn the video off for a moment. We say goodbye from here. Goodbye, Evil. Goodbye. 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 I'm gone. And then we gone. Bye. Hello, so we back 20 minutes after or later, 25 minutes after. We have get it up the tent, and the children, they are in the sleeping bag. Hello. Oh, jeg skal lige turn it down a bit. This is The children are already in the sleeping bag, acting they go to bed. these sleeping bags. They're so good. I pretend you already go to bed. Er det hyggeligt? Is it nice? Yeah. Yes. Yeah, good night. Good night. Good night, they say on Danish. And we had the radio on. Yes, and nice. Is it nice, children? Yeah. I love you. Yeah, you love it too. I love to sleep in the tent too. I love to sleep outdoors. It's comfortable, right? Det er behageligt, ikke? Comfortable. Yes. Is it comfortable, Livelo? Yeah, that's good. And we have different lights here. 2 of these lights here, with 2, and 1 here. Could change color, I think. Yeah, that's changed to orange, white, and green and blue and all rainbow color. And a candlelight here from Yuko, and this is Black Diamond, rechargeable. Wait. It's made out of black diamond. And this is unknown mark for Spider Sport in Denmark. And the table are cheap from a Spanish company. And this is from Wish, very cheap one, but very good. Yeah, Wish, you know Wish, the cheap store, Yeah, boutique. there's website on. Yeah, very cheap. Yeah, and there's like fake magic. Yeah, that is not so good. Used to not be so good, but incredible is good, like the indispensable one. So yeah, take a cola. Where is my cola? Should I take a new? Can you give me a new cola? I think that's yours, or what? Er det din? Så tager du bare en ny, hvis du har, ikke? Nej, det er den der. Og derhen? Ja. Der er altså også mad. Ja, hvis I er sulten, så tager vi bare det, ikke? Er du sulten? Så må du hellere kravle ud af sovepose, ikke? Jeg sætter mig her på hjørnet, og selv her in the corner. And enjoy it. Hvor er det, man skal lide? Jeg tror du kommer til at vinde om. Jeg ligger nede på Den her, den militær, den kan man bare hive op.
Det kan man ikke med Elios, den skal nynes op. Du skal lige have sko på, ikke? Can you give him a school? I said on Danish he should have shoes on because you have rain here in Denmark. There was the bird. I think there was the blackbird. Solsår. What? Nice view. Det er flot udsigt, hva'? Ja. Jeg er lidt liberalt inde. Are you okay, bro? Yeah. What do you watch? Can we see on this ski? What do you watch? TikTok? Yeah. Yes. A lot. Lot of TikTok for the children. And you just take something to eat and we make dinner later, right? Ja. Du kan bare tage posen med ind, hvis du vil. Skal vi lægge den her i hjørnet her, ikke? Der er en til hver. Nå, okay. Så tager du bare den anden pose med herover og lægger der, ikke? Hele posen. Ja. Så har vi det hele inde til. Den vi got it all in the tent. Det var godt, Miki. Så skal jeg have noget at spise. Ja, det må du gerne. Så pas på, at du ikke vælter noget, ikke? Giffen. Det må du spørge Miki eller Elliot. Kan du give Miki noget at spise? He asked something to eat. And Elliot should give him something to eat. Oh, that look nice. Is it candy? Er det slik? Oh, some sweet stuff. Og så samler vi på skrald, ikke? Vi collected garbage. Ja, vi got one there. Vi har en der til skrald, ikke? Den kan du bare give mig bagefter, så skal jeg nok smide den. Det er vi got for garbage. Hvor skal skralden? Det tager jeg her, ikke? Never leave garbage in the nature. You should always take the garbage with you. Er det hyggeligt? Kan du give mig den radio der? Den, ja. So you should see my new radio I got from an outdoor store. From survival store dog DK. You should see if with the sun. I tried to paint it and I regret it. So I tried to take the paint off. I can't get it off now. So you have a lot of. Here's the light, more light, and here's reading light. And I could see if the alarm works. Last time in the house, it didn't work. No, Kan vi spille Ludo? the alarm don't work. Yeah, that could we do. He asked if we should play Ludo. Should we play Ludo, children? Ja. Yeah. Så sæt dig ned, Miki. Så sidder vi her. Vil du gerne være hvid? You would like to be white. I like to be green. Jeg vil være Der er blå ones. Blå, rød ones. orange ved mig. Så Elliot, Miki, kan du sidde herhen? Og så kan Elliot rykke hen til Vinuka. Fordi så kan vi spille Ja, det jeg her. kan sidde i midten. Nå, vi kunne sidde... Ej, det blev for blødt. Det er virkelig svært. Ja, vi skulle gerne spille Vi på... kan gøre sådan. Jeg kunne Hvad? bare lige rykke den her lidt tættere på. Oh, there not... Is something wrong with the table? I should check it out. If it broke... What the damn is wrong with that? Oh, it's not broke. Sådan. Jamen, Den her sovepåske, den er ikke varm. Den er bare dejlig. ja, den er lige til plads. Hvem vil være rød? Jamen, vi... Jeg vil være orange. Jeg skulle have blå. Du bliver nødt til at gøre sådan her, så. Så du prøver, hvor det blæser. Du skulle have mere snore op. It's very It's windy. outside. I take two
travkort også. Ja, så take shirt on, ikke også, til trøje på. Well, we leave from here. Try to set the tent better up. Bye. Welcome back to my channel. Hvordan vender den om?